Danmark skal til folkeafstemning den 3. december. Vi skal stemme ja til at gøre EU's retsforbehold til en tilvalgsordning, eller vi skal stemme nej til at vente lidt senere og måske få en parallelaftale, ligesom Norge har det. Dem, der siger ja i Folketinget, det er Venstre, Radikale Venstre, det er Socialdemokraterne, SF og Konservative. Og dem, der synes, vi skal stemme nej den 3. december, det er Liberal Alliance, Enhedslisten, Folkebevægelsen mod EU og så Dansk Folkeparti. I debatten her den næste halve time, der har vi eleverne på Nørresundby Gymnasium til at være med. Her befinder vi os. Vi har statements fra valgforsker Johannes Andersen fra Aalborg Universitet. Og først og fremmest så har vi Rina Ronja Kari, europaparlamentariker for Folkebevægelsen mod EU, og så har vi borgmesteren i Vesthimmerland, Knud Christensen, der inden borgmestertiden var konservativ medlem af Folketinget. Knud Christensen, vi starter med dig. Hvorfor skulle vi stemme ja her den 3. december? Ganske enkelt fordi, at jeg har ingen argumenter for at sige nej. Vi er medlem af EU, og jeg mener rent faktisk, at det er en fatal fejl, man lavede, da man gik ind i EU, at man ikke havde det fuldgyldige medlemskab, også på retsområdet. Og når vi nu ser, at verden er blevet mindre, og der er, kan man sige, meget på tværs af vores grænser, det er handelsfællesskabet. Vi har mange virksomheder, som rejser ud af Danmark og arbejder i andre EU-lande. Og vi ved herhjemme, en virksomhed, en ganske almindelig virksomhed, har mere brug for at ansætte en jurist, end som at ansætte en anden udvikler, fordi det netop er svært at drive virksomhed. Og når vi så ser på tværs af landegrænserne, er det utrolig vigtigt, at vi også kan understøtte de virksomheder, sådan at de har lige konkurrencevilkår. Dernæst så har vi jo grænseoverskridende kriminalitet, både i fysisk forstand, men også på tværs af landegrænserne. Og der synes jeg, at det er noget af det mest modbydelige, vi har. Og hvis ikke vi har mulighed for netop at forfølge på tværs af grænserne og have samarbejde på tværs af grænserne, jamen så kan man jo være kriminel i verden, som man gerne vil. Og dernæst så synes jeg også, at vi har i øjeblikket den der store indvandring og asylpolitikken, og det mener jeg ganske enkelt også, at det er et af de tilvalgsområder, som vi kan vælge at gå ind i fremadrettet. Så derfor vil jeg bare sige, det er altafgørende for, at Danmark har også et retsgrundlag uden for grænsen, at vi siger ja den 3. december. Der er 22 punkter, vi skal stemme om, og netop asylpolitikken bliver holdt udenfor. Og det er både ja og nej-siden jo åbenbart enige om, vi kan gemme lidt. Rina Ronja Kari, hvorfor skulle vi sige det den 3. december? Det her, det er et helt grundlæggende demokratisk spørgsmål. Det er spørgsmålet, hvem synes vi skal bestemme over retspolitikken i Danmark? Skal det være EU, eller skal det være Folketinget? Jeg synes jo, der er en afgørende fordel ved, at det er Folketinget, der bestemmer over retspolitikken. Det er, at vi som befolkning har magten. Vi har muligheden for at skifte politikerne ud på Christiansborg, hvis de vedtager en dårlig retspolitik. Så har vi mulighed for at få en anden retspolitik. Hvis først vi har sendt retspolitikken ned til EU, så har vi som borgere rigtig dårlig indflydelse på det. Og jeg synes jo, at retspolitik er et centralt kerne i vores samfund. Det er jo spørgsmål om, hvad for nogle love skal vi have, hvad for nogle strafferammer skal vi have, hvordan skal vores retssikkerhed se ud. Det synes jeg er så vigtig en ting i vores samfund, at det er vigtigt, at borgerne har indflydelse på det. Og det har vi altså bedst, hvis det er Christiansborg og Folketinget, der fastlægger politikken. Og hvis vi accepterer tilvalgsordningen, så accepterer vi også, at man fremover kan overgive mere og mere og mere og mere magt til EU på retspolitikken. Det er derfor, vi siger nej. Og vi skal vel så lige tilføje, at I ønsker nej-sigerne ikke en tilvalgsordning, men en parallelaftale, som Norge har, ikke? Vi ønsker, at vi skal samarbejde om grænseoverskridende kriminalitet. Det kan vi blandt andet gøre ved at lave en parallelaftale om Europol, men vi kan også gøre det på en lang række andre måder. Og samtidig fastholde magten over retspolitikken i Christiansborg. Til seerne skulle jeg måske lige tilføje, at Europol er det europæiske politisamarbejde. Nu skal vi til eleverne her på Nørresundby Gymnasium. Du har et spørgsmål. Ja, vil det være helt umuligt at samarbejde med Europol, hvis vi stemmer nej?
Værsgo, Knud, du må gerne starte. Og der er mit klare svar til det, at det vil være utrolig vanskeligt netop at arbejde sammen med retsområdet med Europol. Og derfor er det jo netop vigtigt, at vi siger ja den 3. december. Jeg mener, at det er utrolig vigtigt, at Danmark bliver en langt større del af EU. Der er mange ting, som jeg synes, det bliver besluttet i EU, som ikke kan være tilfredsstillende for Danmark. Men isoleret set, hvis Danmark slet ikke var med i EU, og nu også det her retssamarbejde, jamen så skal vi producere til os selv, og pludselig så vil vi være, kan man sige, en lille, kan man sige, generation, eller også en lille samfund, som netop ikke har mulighed for at udvikle, samhandle, og på den måde være, kan man sige, med til at sætte dagsordenen i EU. Vi er kommet ind i en tid, hvor at det er vigtigt, at vi både har EU-samarbejdet, samhandlen, men vi så sandelig også, at vi har indflydelse på netop vores retssamarbejde. Godt så. Ja-sigerne, ja-partierne mener jo, at vi kommer ud af det europæiske politisamarbejde 1. januar, hvis ikke vi gør et eller andet. Jeg kan se, at du ryster på hovedet, Rina Ronja-Kaj. Hvad sker der ellers? Jamen, det rigtig fine ved retsforbeholdet er jo, at det både sikrer, at retspolitikken bliver fastlagt af Folketinget, og vi samtidig har rigtig gode muligheder for at samarbejde. I dag er det sådan, at Europol har samarbejdsaftaler med 18 lande uden for EU, blandt andet Norge, Schweiz, USA, alle mulige forskellige lande, netop fordi, at grænseoverskridende kriminalitet jo er grænseoverskridende, og derfor skal vi selvfølgelig samarbejde. Det er sådan, at Danmark har mulighed for at få lavet en parallelaftale, der sikrer, at vi kan fortsætte med at samarbejde med Europol. Det er faktisk også sådan, at den gamle regering var i gang med at forhandle sådan en parallelaftale på plads, besluttede sig for, at de hellere ville afskaffe retsforbeholdet, og derfor selv stoppede de forhandlinger. Det vil sige, at det er deres skyld, at vi ikke i dag står med en parallelaftale, som vi kunne have præsenteret for befolkningen. Men vi har alle muligheder for at samarbejde. Og selvfølgelig ønsker Tyskland ikke, at Danmark skal blive en eller anden form for rede for kriminelle, eller Sverige for den sags skyld. Selvfølgelig ønsker de, at vi skal samarbejde. Og det kan vi netop gøre, hvis vi bevarer retsforbeholdet. Det er muligvis et religiøst spørgsmål, om vi kan bevare Europol-samarbejde, politisamarbejde, hvis vi får en parallelaftale i stedet for en tilvalg. Men Knud Christensen, i hvert fald så viser det sig, at er det 2 ud af 6 gange, Danmark selv har søgt en aftale, så får vi den ikke. En parallelaftale. Ja, lige præcis. Og det må vi sige, at det er for ringe, at det netop er, kan man sige, sådan en lille del af det, at vi får indflydelse på. Og derfor kan jeg slet ikke forstå, at vi det er gået så mange år inden, at det netop er kommet her til, hvor vi ligesom siger, at alle de retsforbehold, eller alle de forbehold, vi har i forhold til EU, at dem bør man simpelthen få skrottet. Og det er selvfølgelig fair nok at have en modstand imod EU, men altså, vi må bare indrømme, verden den er blevet det mindre, og derfor har vi fuldt behov for at være netop et medlem af EU fuldgyldigt. Og Rina, en replik hertil. Jamen, det interessante er jo, at når man kigger på begrundelsen for, at der er 2 parallelaftaler, vi ikke har fået, så var det, at det ikke var i EU's interesse at lave den. Når vi nu diskuterer en parallelaftale omkring Europol, kan man så virkelig forestille sig, at det ikke skulle være i EU's interesse at lave en samarbejde med Danmark om at bekæmpe grænseoverskridende kriminalitet? Altså, det kan jeg simpelthen ikke forestille mig. Så derfor kan vi selvfølgelig lave sådan en aftale. Og så vil jeg bare sige, altså, det er jo helt fair at have et ønske om, at Danmark skal være så tæt på kernen i EU som muligt. Jeg har et ønske om, at befolkningen har så meget magt over retspolitikken som muligt. Det er derfor, jeg siger nej. Så fik vi lige ridset, skal vi sige, hovedsynspunkten op fra jer i hvert fald. Og det kunne jeg sådan set også gøre via valgforsker Johannes Andersen fra Aalborg Universitet. Det er jo klart, at man forsøger jo at sælge det bedste tilbud til vælgerne lige nu. Og det, der er tilhængernes tilbud, det er, at så kan man uden videre lave et samarbejde. Så er EU og de andre politi i EU, de er gearet til det. De andre retssystem, man øvrigt har i EU, det bliver mere og mere gearet til, at man kan arbejde på tværs af landegrænserne. Præcis som man har det indre marked, hvor arbejdskraften jo kan bevæge sig frit fra det ene land til det andet, uden nogen grænser for det. Det, man vil fra modstandernes side, det er, at man regner med, at man hele tiden kan få lavet nogle fornuftige aftaler. Og det, der er diskussionen i den her tilfælde her, det er, om det nu også er noget, der vil holde i længden, det der med de fornuftige aftaler. Og det, der jo er situationen i forhold til tilhængerne, det er, kan vi nu nøjes med det, vi synes, der er godt? Altså, bliver vi tvunget til at tage et tilvalg af nogle af de næste initiativer, der bliver lavet? Så det er jo her, diskussionen kommer til at stå. Johannes Andersen og hans bemærkning kan vi så lade stå et øjeblik. Vi har et nyt spørgsmål fra de studerende på Nørresundby Gymnasium.
Ja. På hvilken måde vil det kunne gavne Danmark at stemme ja til en tilvalgsordning ud over argumentet om bekæmpelse af kriminalitet? Det var en til dig, Knud, til en start. Jamen altså, en tilvalgsordning, det er netop kriminaliteten, som det bliver nævnt her, men det er så sandelig også for at sikre danske borgere i udlandet deres retssikkerhed. Dels i forbindelse med, at de arbejder uden for landets grænser. Men jeg vil også sige, at det har også betydning for mange, mange andre forskellige ting, som Danmark og Danmarks borgere, de netop foretager sig uden for Danmarks grænser. Og lige med hensyn til det, Johannes Andersen han siger, det er, han siger det meget klart, og det er, vi håber på, I håber på, i dag i Danmark 2015, og Europa som sådan, der skal man håbe på noget, der skal man vide, der skal man have det konkret aftalt, der skal man have det konkret bestemt, sådan vi ved, hvordan og hvorledes er det, at vi står i de forskellige situationer, og derfor må jeg bare sige, derfor går jeg ind i det med et ja, og appellerer til et ja. Nu er EU-området, det er jo ikke det område, jeg beskæftiger mig med i hverdagen, men jeg kender jo meget til danske virksomheder, som netop arbejder rigtig meget på tværs af landegrænserne og ekspandere i EU og så videre. Og jeg synes jo, det er lidt at sende dem ud. Vi vil gerne have, at deres proveny kommer til landet, men vi er også nødt til i de situationer, netop at kan understøtte dem med de vanskelige problemstillinger, som de kommer til at stå overfor. Ja. Vi kunne nævne for eksempel emner som menneskehandel og cybercrime, og vi kan nævne direktiv om seksuel misbrug af børn som andre vigtige emner blandt de 22 punkter, som skal stemmes om den 3. december. Og det synes jeg jo netop, når du nævner menneskehandel, det har vi set de mest forfærdelige eksempler på her. Og hvorfor skulle vi ikke kunne forfølge netop de banditter, som udnytter de situationer? Det er, kan man sige, sårbare mennesker, som bliver udnyttet på den grove måde. Skulle vi så have dem sige, når først de kommer til den tyske grænse, åh ja, men nu betyder det ikke så meget for os. Det betyder rigtig meget for os. Det betyder rigtig meget for samfundet som sådan. Ja. Og den type af kriminelle, det skal vi have gjort op med så vidt muligt. Godt. Rina, du tør godt stemme nej, selvom der er andre, der har tænkt på tapetet end Europol. Det tør jeg da i hvert fald, og jeg må indrømme, jeg synes, det er lidt mærkeligt at stå og høre på, at nu skulle det her dreje sig om at bekæmpe menneskehandel. Altså hør nu her, vi har alle muligheder for at bekæmpe menneskehandel. Et af de mest effektive redskaber i dag til at bekæmpe menneskehandel, det har vi gennem det, der hedder Østersøsamarbejdet, hvor vi har politi og sociale myndigheder og sundhedspersonale til at arbejde sammen målrettet mod at forebygge, men også at bekæmpe, når skaden først er sket. Det kan vi sagtens fortsætte med at gøre. Og det der menneskehandelsdirektiv, det kommer ikke til at ændre nævneværdigt på vores lovgivning, fordi vi har faktisk allerede indført de regler, der står der. Så derfor så er det jo, det er jo at misbruge en forfærdelig situation, det er at misbruge forfærdelige situationer, menneskers situationer, og prøve at få det til at handle om det. Vi kan sagtens bekæmpe menneskehandel, vi har gode muligheder for at gøre det. Vi burde gøre meget mere, vi burde gå meget mere aktivt ind i det, der hedder Europarådet, som ikke har noget med EU at gøre, men som dækker mange flere europæiske lande. Fordi der har vi virkelig mulighed for at gøre en forskel. I stedet for at insistere på, at alting skal puttes ned i EU-kassen. Og det er jo i virkeligheden det grundlæggende spørgsmål her. Har vi lyst til at putte retspolitikken ned i EU-kassen, eller har vi lyst til at bruge de effektive redskaber, som vi faktisk har til at samarbejde? Og når det kommer til Europol, det bliver altså lige nødt til at svare på igen. Når det kommer til Europol, altså I kunne jo have lavet den parallelaftale, så havde der ikke været nogen usikkerhed. Så havde vi haft en afklaret situation. I dag er det sådan, at forhandlingerne om det nye Europol ikke er færdige. Det vil sige, det aller tidligst til næste vinter om et år, altså, at forhandlingerne er færdige, og det nye Europol kan være vedtaget. For Norge tog det præcis et år at få lavet en samarbejdsaftale. Hvis nu vores regering faktisk ønsker at være med i Europol, og ikke ønsker at bruge det som en løftestang til at afskaffe retsforbeholdet, så vil jeg da foreslå, at de får røven med sig, undskyld mit sprog, og kommer i gang med at lave en parallelaftale, sådan så vi har en aftale om at fortsætte i Europol. Og det er så EU, der bestemmer, om vi skal have en parallelaftale. Men Knud Christensen, der foregår jo menneskehandel. Det synes jeg nok, vi skal konstatere, uanset om vi er med i nogle organer i øjeblikket. Kan du være betænkelig på den front? Jamen, jeg er betænkelig på alle de fronter, som jeg har nævnt, inklusiv menneskehandel og den øgede kriminalitet, det er.
Hvis ikke at hvis vi står udenfor, så er det, som Johannes Andersen siger, så kan man håbe på, at vi måske får den indflydelse. Så kan man håbe på. Og det der med håbe på, det er altså historie. Vi er nødt til at vide, hvordan er vores retssikkerhed, hvordan kan vi netop forfølge de kriminelle bander og så videre, der netop hærger i Europa og så videre. Og det synes jeg ikke, at man kan tage så lemfældigt på og så sige, at der er mange andre forskellige måder, man kan løse opgaven på. Der er en måde at løse den på, og det er ved, at man går rettens vej. Vi må nok lige omkring valgforsker Johannes Andersen igen, fordi han siger jo, at, som vi måske også snakker om i øjeblikket, at vi kender jo ikke så meget til konsekvenserne af de her ja- og nej-retsforbehold til tilvalgsordning eller parallelaftale. Vi kender jo ikke konsekvenserne af det ting her. Det, der jo er logikken i det, det er, at vi siger ja til at afgive suverænitet på et område, som vi ved er under udvikling. Og når det netop er under udvikling lige nu, hvor det er lige nu, man er ved at finde ud af, hvad er det, det skal omfatte, og hvor langt skal man gå, jamen så er det klart, at så er der god grund til at være usikker på, hvad konsekvensen egentlig er. Men det er så den grundindstilling, man har. Vil man afgive suverænitet og gå ind i det samarbejde som de andre, og har den der grundlæggende forestilling om, at så kan man bevæge sig på tværs af grænser i en lang række anliggender. Ikke bare politisamarbejde, men også i andre anliggender, så vedrører retsområdet, asylområdet osv. Mens modstanderne så siger, nej, lad os nu endelig få styret de danske interesser i de her ting her, og tage udgangspunkt i de danske interesser, således at vi for eksempel i forhold til asylpolitik hele tiden kan beslutte, hvordan den danske skal reguleres. Det skal jeg så sige, det er de jo så alle sammen politikerne lige nu enige i, og det tror jeg er en god idé, fordi hvis man har en forventning om, at man gerne vil have et ja til den her folkeafstemning, så tror jeg, at man gør klogt i ikke at blande alt for mange indvandrerspørgsmål ind over her. Fordi gør man det, så bliver det et nej. Vi lader Johannes Andersen stå et øjeblik, for nu er der nemlig et nyt spørgsmål fra de studerende på Nørresundby Gymnasium. Ja. Hvordan vil dit nej påvirke indenrigspolitikken i Danmark? Skal vi tage ja-siden igen først, Knud Christensen? Hvad siger du til det? Indenrigspolitik og nej til EU. Hvad sker der så? Indenrigspolitikken i Danmark, det er jo en, som Folketinget lige netop beslutter og bestemmer, hvordan det skal være. Og det synes jeg, man gør fantastisk godt. Vi har et velfungerende Folketing. Vi har en demokratisk sammensætning af folkestyret. Og i forhold til, hvad er det, forhold til EU? Spørgsmålet? Ja, EU, hvis vi... et nej til retsforbeholden, selvfølgelig, ja. Ja. Jamen, nej til retsforbeholdet. Der synes jeg, at vi har været hele programmet igennem og sige, at, og det har jeg givet udtryk for, min bekymring omkring det. Og det med at sige nej til retsforbeholdet, altså det kan jo ikke passe, at vi tror på her i landet, at vi skal bare have alle goderne, men vi skal ikke selv bidrage med noget. Og derfor mener jeg, at et ja, det er det, der gør, at vi bliver fuldgyldige medlem, og vi får også fuld bestemmelsesret på de forskellige problemstillinger, som der opstår. Det skal ikke være noget, som måske... Okay. Rina Ronja Kaj? Jamen, et nej vil jo betyde, at vi sikrer, at befolkningen har magten over retspolitikken i Danmark. Og det er jo hele retspolitikken. Det er retssystemet. Hvordan ønsker vi, det skal fungere? Hvad for en type retssikkerhed vil vi have? Hvordan ønsker vi at straffe? Hvad skal være forbudt? Hvad skal være tilladt? Sådan set også noget som, hvordan skal ægteskabslovgivningen se ud? Hvordan skal arveret se ud? Og så videre, så videre, så videre. Det vil altså sige, at med et nej, der sikrer vi, at det er befolkningen, der bestemmer, hvordan politikken skal se ud. Hvorimod at ved et ja, så overlader vi det til EU, og der er det bare meget svært for befolkningen at få indflydelse. Knud Christensen, hvis vi siger ja til de her 22 punkter, har Danmark jo vel gået væk fra folkeafstemningsniveauet, og så bliver det derefter Folketinget, der afgør, hvad de øvrige poster eller retsakter, de skal ende med. Det frygter du ikke noget for? Det frygter jeg bestemt ingenting for. Vi går til folketingsvalg hver fjerde år og vælger det folketing, som vi mener, der kan styre landet. Og det med, at vi får, kan man sige, nogle beslutninger, kan man sige, truffet af EU, der blev valgt et EU-parlament, som netop er med til at sætte dagsordenen for EU. Og jeg kan se, at vi skal stilles ringere i Danmark, end som det er i andre lande. Og når vi også nu har valgt folk til Europaparlamentet, der mener jeg, at det må være en helt selvfølge, at vi netop har den fulde indflydelse på, hvordan hun ledes, at
samfundet skal skrue sammen. Og når vi ser på de mange forskellige afstemninger, som er i Danmark om det ene og det andet, det tredje og det fjerde, så kan vi se, at der ikke er så forfærdelig stor tilslutning til de her afstemninger. Så jeg synes, at vi skal lige kigge lidt højere op, hæve bommen en lille smule, og så prøve ligesom at se at indstille os på, at vi er en del af Europa på de mange forskellige områder. Og så har vi et folkestyre i Danmark, som styrer landet med det, som de nu skal styre. Og så er vi fri for de mange forskellige folkeafstemninger. Ja. Rine Ronja Kari, du sidder jo nede i Strasbourg og Bruxelles, og jeg har været nede og besøgt dig med stor fornøjelse. Tak for det. Rundvisning og så videre. Men du skal fortælle, der er jo et mellemstatsligt niveau, og så er der et overstatsligt niveau, ikke? Og vi er vel på B-planen, når vi bliver ved med at være på et mellemstatligt niveau? Vi er jo netop ikke på et B-plan, men vi er på et niveau, hvor at vi har et samarbejde i Europa og har mulighed for at samarbejde om de grænseoverskridende ting og andre ting, hvor vi ønsker at samarbejde, men hvor vi samtidig fastholder, at beslutningerne er så tæt på borgerne som muligt. Og det synes jeg sådan set er, hvad kan vi sige, et vinderhold. Det er der, hvor at vi sikrer, at borgerne har så meget indflydelse som muligt, men at vi selvfølgelig samtidig har gode muligheder for at samarbejde. Og så må jeg altså bare sige, jeg sidder godt nok i Strasbourg, i Bruxelles og i EU-parlamentet og sådan noget. Vi sidder 13 danskere dernede. Vores indflydelse er ikke overvældende. Der sidder 751 i alt. Vi gør selvfølgelig, hvad vi kan, men borgernes indflydelse på beslutningerne i EU-systemet er bare utrolig lille. Det er et lukket system, der foregår bag lukkede døre, hvor det er svært at have de demokratiske debatter, og ikke mindst, hvor det er svært at komme igennem med noget. Og det har vi jo kunne se, fordi befolkningen har faktisk prøvet at komme igennem med mange ting i forhold til EU, som er blevet totalt ignoreret og trynet af EU-kommissionen. Og derfor synes jeg, når nu det er retspolitikken, og det nu er sådan en central kerne i vores samfund, hvordan ønsker vi faktisk, at retspolitikken skal se ud, der er det altså vigtigt at fastholde det hos befolkningen, og ikke i et EU-system, som er så ugennemskueligt og så lukket, som det er. Knud Christensen, jeg har lige et sidespring her. Hvad synes du, hvad gavn har vi af MEP'erne, altså europaparlamentarikerne? Har I et godt samarbejde som borgmester, som folketingsmedlemmer med folkene i Bruxelles, synes du, som vi har repræsentativt valgt? Jeg synes, vi har en god kommunikation. Vi har den direkte adgang til netop over nettet og kan kommunikere omkring det. Vi havde, da vi etablerede for et år siden Business Region Nordjylland, hvor at vi 11 kommuner rejste en tur ned til Strasbourg, og vi havde en god gennemgang af den forskellighed, som der er dernede, også den indflydelse, som de netop havde, og vi havde møde med Ole EU, som vi kalder, man kommer også her i dag, og vi havde møde med Bentsen og andre forskellige danske politikere og fortæller om deres indflydelse i EU, og hvis det viser sig, at du mener, at vi ikke har den ret store indflydelse med 13 mandater, så er det fordi, at vi så har de forkerte 13. Fordi jeg vil da næsten sige, at hvis vi har de dygtigste til netop at sidde med i EU, så har vi selvfølgelig også en indflydelse, hvad det svarer til Danmarks medlemskab af EU. Og det samarbejde, som man har i EU, det er jo præcis det samme, som man har i Folketinget osv., hvor at grupperne de sætter sig sammen. Du synes, I har gode muligheder for at gøre jer til kende, Rine Ronja Kari? Nej, jeg synes, det er lidt sjovt at høre, at det skulle handle om vores kompetencer. Altså, det her det er jo et spørgsmål om, hvordan EU-systemet fungerer. Altså, det her det er et spørgsmål om, at vi har en EU-kommission, som jo ikke er folkevalgte, som er de eneste, der har lov til at fremsætte lovforslag. Det betyder for eksempel, at jeg sammen med en masse andre, og sammen med fagbevægelsen blandt andet, har kæmpet for at få åbnet noget lovforslag, som lige nu ligger og ødelægger kampen imod social dumping. Vi har bedt kommissionen på vores grædende knæ nærmest om de ikke nok vil fremsætte et lovforslag, så vi kan få ændret de her ting. Flertal i parlamentet har bedt mig om det. Kommissionen er hamrende ligeglade, for de er slet ikke tvunget til at høre hverken på os i parlamentet eller på befolkningen. Og det er jo det, jeg synes er interessant. Det er jo spørgsmålet om, hvordan sikrer vi befolkningsindflydelse på det her? Ikke lige om de her 13 parlamentarikere er efter konservativ opfattelse dygtige eller ej. Det er jo spørgsmålet om befolkningsindflydelse. Godt. Vi skal videre. Vi skal have en sidste statement fra Johannes Andersen fra Aalborg Universitet. Nej-siden, altså dem, der siger nej til, at vi skal have tilvalgsordninger, de siger, at vi har afgivet magten til politikerne, da de senere kan tilvælge nye retsakter uden ny folkeafstemning. Det er jo vel korrekt nok, men hvad siger du til kritikken, Johannes Andersen? Jeg synes, at den er reel nok, fordi at
det at afgive suverænitet har vi jo hidtil været sådan meget fokuseret på, når vi gjorde det. Ikke? Altså skal vi gøre det på det område eller på det område? Altså der er vi forholdsvis defineret. Det vi gør nu, det er jo, at vi ligesom åbner for en yderligere suverænitetsafgivelse inden for det her område her. Altså, der ligger en reel kritik i det, fordi der er jo en usikkerhed på, hvor langt vil man gå i den her udvikling af et overstatsligt samarbejde på det retspolitiske område. Afgivning af suverænitet fra borger til stat, det er vel det, som Johannes Andersen også har en lille frygt for. Hvad siger du? Du har et fjerde spørgsmål fra eleverne eller fra de studerende her i Nørresundby. Ja. Jeg vil bare høre, om det er forsvarligt at lave en folkeafstemning på et område som det her, som måske virker meget videnskrævende. Godt. Det kan jo være rigtigt. Der er 22 retsakter, der skal til afstemning. Der er 10, der ikke skal til afstemning. Og så er der 18 andre, der har med asyl- og flygtningepolitik at gøre. Knud Christensen, ved folk nok om det her, der skal foregå den 3. december? Jeg synes, det er det mest og bedste kvalificerede spørgsmål, der er stillet overhovedet, fordi ja, det er netop rigtigt. Der er en ret stor del af befolkningen, der har mulighed for at sætte sig ind i den her problematik. Når man nu sidder i Strasbourg og er medlem og arbejder med det dagligt, så finder man selvfølgelig ud af de finesser, der er i det. Men jeg må nok sige, at det her at sende det ud til afstemning, og det er et ja- og nej-spørgsmål, så kan man også hurtigt gøre op med, om det skal være den ene eller den anden, man skal krydse af. Men viden omkring det, der er ikke ret mange danskere, der har den grundlæggende viden omkring det her spørgsmål. Og det er så det ene, men det er så 22 andre forskellige spørgsmål, der også er. Så ja, der må sige, at det er godt nok demokratiet, og ikke også ind for demokratiet, men borgerne, de har utrolig svært ved at gennemskue det, de skal stemme om her. Ja. Rina Ronja Kari. Man skal jo huske den historiske baggrund for, hvorfor vi overhovedet står med det her retsforbehold. Det kom jo helt tilbage i 92-93, det er der nok ikke så mange af os, der kan huske. Men dengang, at danskerne stemte nej til en traktat, der netop ville indføre en overstatslig retspolitik. Og så fik befolkningen et forbehold, der sikrede befolkningen, at man ikke pludselig ville overdrage retspolitikken til EU. Og nu er der så et flertal på Christiansborg, som ønsker at overdrage magten alligevel til EU på det her område. Og så er det jo fair nok at spørge befolkningen. Og jeg vil sige, jeg har faktisk også ret stor tiltro til, at selvfølgelig kan vi have en demokratisk diskussion om de grundlæggende spilleregler. Det her er jo ikke et spørgsmål om en enkelt forordning eller et enkelt direktiv. Det er jo et spørgsmål om, hvordan ønsker vi egentlig, at vores demokrati skal fungere sådan helt grundlæggende. Det tror jeg sådan set på, at vi godt kan have en fornuftig debat om. Okay, og nu trækker jeg så asylkortet, fordi vi skal nemlig også nå lige at debattere det, der ikke kommer med til afstemningen. Knud Christensen, hvorfor skal asyl- og flygtningepolitikken i Danmark ikke være ligesom i det øvrige EU? Og hvorfor skal vi holde det ude for afstemningen? Ja, det synes jeg faktisk, at det er meget kvalificeret at også tage den diskussion, fordi at den asylpolitik og den flygtningepolitik, som vi ser i dag, og den mængde i det hele taget, der mener rent faktisk, at det har været på sin plads, at vi netop har fået sat en dagsorden for, hvor mange flygtninge og asylansøgere vi kan have i de forskellige lande. Og der mener ikke, der er nogen lande, der ligesom kan melde sig ud og sige, det her det er ikke noget for os. Og hvis vi kigger på Europa som sådan, så kan vi jo se, at Polen, det er ikke fordi, at de tager for mange af flygtninge og asylansøgere, og der er også et par andre lande. Så det har været fint for mig, og der presset er så stort, som det er i øjeblikket, at det netop også har været en del af det. Ja. Rine Ronja Kari? Jamen altså, nu er det ikke en del af det lige nu. Nej. Det kan være, at det kommer det senere. EU-partierne på Christiansborg har sikret sig, at de har mulighed for at inkludere det senere, hvis de har lyst til det. Jeg synes, det er værd at bemærke, når det kommer til asyl, at vi faktisk blev inviteret med, selvom vi beholder vores retsforbehold. Kommissionen spurgte Danmark, om vi havde lyst til at være med til at prøve at løse det her. Det vil sige, at det er folketingspolitikerne, som har afgjort, at vi åbenbart ikke skulle være med lige nu. Men vi havde mulighed for at samarbejde om for eksempel at lave en fordeling af flygtninge, hvilket kunne have været rigtig fornuftigt. Så vil jeg sige, når jeg kigger på EU's asylpolitik, så er den altså kendetegnet ved at være temmelig usolidarisk, i hvert fald med de flygtninge, som har desperat brug for hjælp. Og derfor vil jeg være ked af at overlade hele magten til dem, men jeg synes sådan set godt, vi kunne lave et fornuftigt samarbejde. Et flertal af danskere ønsker åbenbart en fælles EU-politik på asyl- og flygtningeområdet, ifølge Gallup i hvert fald. Har I en kort kommentar til det? Jamen, jeg synes, det vil være helt rigtigt at gøre det, fordi at der er nogle lande i øjeblikket, de bliver jo totalt oversvømmet af flygtninge og indvandrere og asylansøgere. Og derfor mener jeg, at der har vi en pligt til netop at støtte op omkring det, sådan det kan løses på en
okay. ordentlig måde. Okay, kort replik. På et mellemstatsligt niveau, sådan så vi sikrer, at befolkningen stadig bliver hørt. Det har vi alle muligheder for, det burde vi gøre. Ja. Tak til Rina Ronja Kari fra Folkebevægelsen mod EU og borgmester Knud Christensen fra Vesthimmerlands Kommune. Og ikke mindst tak til jer studerende her på Nørresundby Gymnasium, og for at vi må få lov at låne jeres flotte festlokale. Det var den første af vores to debatudsendelser om folkeafstemningen den 3. december. Tak for nu og på gensyn.